Fodboldspilleren Nicky Bille skifter fra klubben FC Nordsjælland til Villarreal, og dermed mister Superligaen en af sine mest tatoverede spillere. Jamen det er altså det jeg hovedsageligt har, det er det herover og det samme som jeg har her, det er noget Māori, som er et folk fra New Zealand, som jeg er meget fascineret af. Jeg synes det er det første new zealandske folk der var. De laver sådan noget, og så er det noget med status i flokken, hvad for noget man har og sådan noget. Og det er det selvfølgelig præsidenten, der har sådan noget her, ikke? Så nej, men jeg synes, det er nogle rigtig flotte mønstre, og det er faktisk bare fordi, jeg synes, det er flot. Ja. Så har jeg nogle andre, så har jeg en her, som to aber, der symboliserer mig og min kæreste. To aber, som vi er. med nogle hjerter og sådan, og så har jeg så den velkendte pistol, som de fleste nok har set og snakker om, så den har jeg. En ordentlig. Ja, men det var også fordi jeg synes det var flot faktisk. Altså det er ikke bare en pistol der er sådan. Altså der er alle mulige detaljer og sådan, ikke? Og så inde i skaftet der er et billede af min mor sådan, som er blevet lavet lidt mere ond i det sådan. Der er lavet lidt rundt og så det er rigtig fedt synes jeg. Og så har jeg så mit efternavn Bille på læggen, som jeg fik lavet sammen med min far engang i tidernes morgen. Så har jeg nummer 14, som jeg også lige har fået her, så det er jeg rigtig glad for. Rygnummer, ja. Og så selvfølgelig den her sh, der står sh. Så når jeg scorer, så tyser jeg på modstanders tilskuer.